ind i opløbet. Godt night, Joe i front, udvendig nummer 6, Levi Lovely. 10 Express Sport fortsætter der i tredje spor. 10 Piccadilly, den er nu i front. Tiger Hill, Diamant, den sætter indvendig i tredje spor, kommer 9. Løbet, og det er med indvendig liggende, og nu galopperer det nummer 5 med Vidar, det er med 7 Dolly Park. Og svært ved at give sig udvendigt, så vores ufør på mål, som er en hård kamp med næste 1-2. Så angriber Sima New Lollipop i tredje. Så bliver der plads på udvendig side til Bette Nok.